besøg fra et land, hvor jeg tror, at man er vant til at bevæge sig på en lidt anden måde, og ligesom har det en kultur omkring det der med bevægelsesfrihed. Og der tænker jeg bare, hvis de møder os hvide mennesker her, og så tænker de, hold da op, hvor er de døde. Så og vi synes ellers, at vi er temmelig meget lune. Så jeg tænker på, skulle vi prøve at vise dem, at vi kan give den hele armen? Bare lige for at få balancen så lidt op. Er I med på den? Bare lidt en gang. Okay? Så hvis vi tager det der C-stykke til sidst der, og så lige kører den op der. Og et C-stykke, det bruger man til ligesom at bygge op til omkvædet. Det vil sige, der begynder vi lige så stille at bevæge sådan lidt, nu synes jeg egentlig frækt. Altså. Og så når vi kommer til omkvædet, så får den simpelthen så meget maks, så du skammer dig til sidst. Skal vi prøve? Eller hvad? Må jeg se en hånd på, hvem der er med på den her, fordi ellers så bliver jeg mange heroppe. Så en tredjedel af sagen. Hvad var den sidste? Er I ikke med på den så? Betyder det det? Eller må jeg se en hånd? Er I med på den? Okay, så det er lige nogle flere. Det er bare fordi, at de der afrikanere skal se, at de kan godt lide max. Vi prøver. Se det. Jeg tror, vi får et lidt indtryk af os nu. Sig lige hej til din sidemand. Hvor ser du dejlig ud? Hvor var der nogle dejlige moves, du lavede? Og så videre, og så videre.